Jeg hedder Karoline Ude, jeg er 19 år gammel, og jeg er opvokset i Storkøbenhavn. Og jeg udgiver den 28. marts min single, der hedder Everybody's Fine. Everybody's fine. What have you got there? Is it toxic or wine? Shadows on bottle, anesthesia for the mind. What have you got there? Is it toxic or wine? Jamen, jeg tror, inspiration er... Det er et lidt mærkeligt begreb, fordi det er ikke sådan, at man lytter til noget musik, eller ikke nødvendigvis sådan, at man lytter til noget musik, og så går man bare direkte hjem og skriver. Men jeg tror, det er meget ubevidst, det der med inspiration. At det er sådan... At man bliver påvirket af alt omkring sig, og alt, hvad man hører, og alt, hvad man ser, og alt, hvad man er, og alt, hvad man gør. Og det er sådan, alt sammen på en eller anden måde ramler sammen og bliver til inspiration og kommer ud. Jeg tror ikke, at det er sådan en eller to konkrete ting. Der er altid, altså der er den verden udenfor, og den måde, man kommunikerer med alle andre mennesker på, og så er der den verden, man har indenfor, eller inde i sit eget hoved. Og jeg synes, det er svært at beskrive sig selv, når det alle andre opfatter af det, der er udenfor, og det eneste, man selv opfatter af det, der er indenfor. Samtidig er man hele tiden en del af noget større og nogle flere, og samtidig så er man bare helt fuldstændig alene. Everybody's happy. Everybody's lying. Verden er fucked up. Alle er ved at falde fuldstændig fra hinanden, og der er ikke nogen, der siger en fucking skid. Altså bare det, at jeg laver den musik, som jeg gør, tror jeg viser rimelig godt, at jeg er et følsomt menneske. Somewhere inside I've got a splinter in my spine. Det er selvfølgelig min drøm at kunne leve af musik en dag, og kunne lave det 100% uden at skulle lave noget andet ved siden af. Men jeg vil ikke gå på kompromis med det, jeg har inde i mig, eller med pladeselskaber eller noget som helst. Jeg gør det for musikkens skyld, og ikke for noget andet. Everybody's happy.